Okay, jeg har lige sendt en besked til min mormor her i dag. Jeg har lige set, hun har set den. Jeg håber, hun svarer. Altså, det er ikke fordi, at jeg går ud for, at hun svarer, fordi hun har ikke rigtig svaret på de sidste mange beskeder. Sidst jeg snakkede, havde en kommunikation med hende. Det var i 1. februar 2018. Hun skriver... Oh my god. Hun skriver... Ej, jeg er virkelig sådan nervøs. Jeg har snakket med hende sindssygt lang tid. Ej, hvor er det vildt. Ej, hvad skriver hun? Ej, jeg er virkelig nervøs. Du har valgt side. Det er dit valg. Sådan må det være god påske. Det er virkelig hårdt, det her. Jeg skulle starte i 10. klasse, og der kom jeg så for allerførste gang i klasse med en pige, som går med tørklæde. Jeg har aldrig sådan, altså, tænkt over det før, og jeg har aldrig nogensinde lagt mærke til det før. Men så fortalte hun jo, at det var en del af islam. Og så tænkte jeg, hvad er det egentlig? Det var som om, at da jeg åbnede Koranen og bare sådan begyndte at læse, så var det bare som om, at jeg fik sådan en følelse af, at okay, det her det er virkelig noget, jeg godt kan relatere til, og det er noget, jeg forstår, og det er ligesom en vejledning til et godt liv. Det er mega underligt, faktisk, sådan at tænke på, at man så har siddet hjemme på sit værelse, og med låst og lukket dør, og gardinerne ruller ned, og for at læse. Men det er også underligt at tænke på sådan, at den her har sådan ændret mit liv. Altså sådan, jamen, det er så mærkeligt at tænke på, faktisk. Så et kuldegysning også sådan, fordi jeg kan bare huske sådan, at jeg kunne bare ikke lade være med at, sådan, at stoppe med at læse, og det var bare på hver side, så kunne jeg bare læse mere. Dengang, da jeg lånte Koranen første gang, og jeg læste det første kapitel, der fik jeg sådan helt, altså sådan ro indeni på en eller anden måde, sådan, fordi at Gud sådan er den mest tilgivende og den mest barmhjertige. Før jeg blev muslim, der var jeg meget flyvsk, og jeg havde gang i 1000 ting. Jeg har altid måske været lidt rodeløs, og ikke har finde ud af, hvem jeg egentlig var. Og har et eller andet sted følt, at jeg skulle være en anden for at passe ind. Altså, jeg gik i byen hele tiden. Jeg var ligeglad med skole og sådan bare helt generelt sådan ligeglad med alt. Min søster, hun har sådan været den eneste, der sådan har været positiv omkring det. Men det er også, fordi hun ved, at religion ikke er en dårlig ting. Hun har været hos mig fra dag et af. Hun er den eneste, der virkelig kan se, at jeg ikke er blevet hjernevasket, men bare er blevet en gladere udgave af mig selv. Det er det, min familie aldrig har set, fordi de vendte ryggen til mig med det samme. Det er det, der er så frustrerende, at jeg aldrig har fået lov til at vise det. Jeg er bare blevet dømt ud på grund af mit tørklæde. Altså, jeg tror, at min familie, de ikke vil snakke med mig, fordi at jeg tror ikke, de er klar over, at jeg stadigvæk bare er den samme. Jeg tror, at de tror, at jeg er gået hen og blevet sådan isiskriger eller sådan noget, du ved. Altså sådan, at jeg er gået hen og blevet sådan en helt ekstrem hjernevasket en, der bare slet ikke kan gå i det danske samfund og gå ud af en dør, og nu må jeg sikkert ingenting, og nu skal jeg bare gå og vaske op hele tiden og sådan noget. Det tror jeg, de tror. Men altså, det er bare ikke sådan, det er. Men at få at vide sådan, af ens forældre, at man sådan er god nok, og man ikke sådan... At man ikke sådan skal føle, at det er så tabulagt et emne, fordi at... Det er min livsstil, og det er den, jeg er, og jeg kan jo gøre for, at jeg tror på det. Altså, jeg kan da godt se, at det ville da være meget nemmere, hvis jeg ikke troede på islam. Og hvis ikke jeg gik med tørklæde, fordi så ville min hverdag da bare være så meget nemmere. Men jeg kan jo ligesom ikke gøre for det. Men det ville bare være så rart på en eller anden måde at få at vide af ens forældre, at man er god nok. Og de er stolte af en. Altså, fordi det kan godt være, at de ikke ser det, men... Jeg ved, at jeg er blevet til en bedre person, og jeg ved, at mit liv er blevet bedre. Jeg har virkelig brug for at få en afklaring på, om jeg skal blive ved med at håbe, at jeg får min familie igen. Tvivlen og tankerne fylder så meget i mit hoved. Alt det, som jeg aldrig har fået lov til at forklare dem, det gør mig simpelthen dårligt at tænke så meget på, at jeg er blevet dømt helt uden mulighed for at forsvare mig. Så nu har jeg besluttet mig for at sende dem et sidste brev, hvor jeg forklarer dem det hele og gør mit allersidste forsøg på at få dem tilbage i mit liv igen. Jeg bliver nødt til at gøre det. Ej, hvor er det rent overskridende. Okay, jeg har gjort det. Åh, nej. Min moster har set det. Ej, nej, nej. Min moster har lige forladt gruppen. Okay, jeg kan se, at min fætter han har skrevet... Ej, nu kan jeg se, at min kusine også skriver. Jeg synes, det er flot og gennemtænkt brev, du har skrevet, og jeg synes, det er meget modigt gjort. Der er ikke noget galt med dig, Signe. Du er helt perfekt, som du er. Du vil altid være min kusine, og du vil altid være en del af min familie, for jeg elsker dig for den, du er. Nå. Ej, det var den søde besked. Ja.